Memory, your lamplight is burning cold. Recover the damage, bring it on home. Dagen har vi jo ikke slut. Nej, jeg kan spille kontrol i skærmen mere. Er I søde? Er I gode? Nej. Pis. Hvad så, Thomas? Bliver det godt? Vinder du? Lad os se. Hvad med dig, August? Jeg mener, du klarede det ret godt sidste gang, gjorde du ikke? Jeg laver sådan en pyramide. Det må vi håbe, det gør igen, sagde jo. Jeg laver sådan en pyramide her, så har jeg tænkt mig at lave sådan en underjordisk gang. Nej. Husk at lave, så dommerne kan se, at der er en underjordisk gang. Hvis du gemmer den for godt, så kan de ikke engang se, at du har bygget den, ikke? Ja, jeg laver også lys oven på den. Så skal der være skilte, hvor der står underjordisk gang. Skide godt. Du skal bare tænke på, at dommerne de er som regel inkompetente af helvede til, så man skal lige være sikker på, at de ser det, ikke? Ja. Hvad siger I til det, drenge? Er I gode? Ja, men jeg er bange. Hvad? Jeg er bange. Hvad er du bange for? At tabe. Man skal ikke være bange for at tabe, jo. Man skal være bange for at vinde. Tabe, det kan man altid. Men jeg synes, at det ser godt ud. Det bliver flot gulv. Hvad så, Daniel? Går det godt? Synes du? Skal lige se, hvor Hvornår skal der tag på? Fordi det der, det er jo bare sådan lidt fundament. det er så sejt. Jeg tabe på, når jeg lige har fået vinduer i. Okay. Hvad farve skal taget være? Skal vi se dit tag? Ja, det er ikke tosset. Er du dygtig? Hvad var dig, Adam? Du er ikke dommer. Mikkel, der er nogen, Jeg er ikke dommer. kigger hele tiden. Jeg er ikke dommer. Prøv at se, hvad jeg har Det holder jeg mig bevidst ud af. Det kan jeg ikke finde ud af. Jeg stinker til Minecraft. Prøv at se, hvad jeg har bygget. Prøv at se, hvad du har bygget. Det har jeg bygget. Den vinder du ikke på, men den er flot. Hvad? Du vinder ikke med den der, men den er flot. Hvad med at lægge den på en stor sten eller et eller andet i dit hus? Må jeg se det? Det er godt nok fint. Og gult. Og det er fuld af lava, eller hvad hedder de her sten der? Det er ikke tosset. Har du været dygtig? Super. Det ser da fint ud, Laurits. Det synes jeg. Udmærket hus. Hvad så, Niklas? Vinder du? Jeg sprøjter vand på dig. Bliver det flot? Nå. Og så Alexander, hvordan er det gået? Ej, hvor er du dygtig. Ej, du har da været kreativ på toppen der. Flot. Hvad så, Villa? Så er du hård? Hård? Det jeg har aldrig prøvet at spille spillet. Nej. Du vandt sgu da på. Du vandt da på iPad sidste gang. Fik løve. Jeg banker dig. For evigt, måske for evigt, skal vi samme vej. Og når i morgen forøjne, og natten hviler sig, skal vi for evigt, måske for evigt, for evigt, måske for evigt. Det var det. Maden er næsten klar. Og vi laver ikke skid. Nej, det må vi styr på det. Det er sgu da ham der klovnen. Det er det da. Kom nu. Siger du? Gør nu noget. Seriøst? Super. Hvad kan du, Jeppe? Ikke noget. Det er ikke meget, hva'?
Hvem vinder den der bygkonkurrence? Det håber jeg virkelig, jeg gør. Er du god? Det gør jeg nok ikke. Nej, det ved jeg! Jeg har planlagt det hele, men det var... Jeg tror ikke, det kommer til at virke. Hallo, Nå. Det er bare ærgerligt. Det er bare ærgerligt. Hallo, Hvad har du spist? Kastanje. Hvorfor? Fordi det smager godt. Og hvorfor skal du så have noget til at tage den grønne smag i munden? smagt.